Kan kameraet ikke holde til det? Nej, fordi at du skal gå lidt væk, fordi der kommer ild her. Gå lidt længere væk. Sådan her? Yes. Optager den? Ja. Den røde blinker? Ja, ja. Okay. Det her, det er hjemmelavet cyklonbrændertest nummer 1. Det er en cyklonbrænder, der har taget cirka en halv time at lave. Den består af et låg, der er perforeret i midten. En støvsuger, hvor man har brugt noget gaffatape, eller duct tape, som det hedder på engelsk, til at sætte den til at puste. Et rør her, som jeg så lige holder ind her, for at skabe en cyklonisk effekt. Røret her lukker ikke helt tæt, men det må vi leve med. Og den her, den er ovenpå for at skabe lidt tyngde. Jeg bruger en gasbrænder for antænding, og planen er, at jeg nu antænder, til jeg tror, der er lidt ild i. Så sætter jeg låget på, og så tænder jeg. Og så håber vi på, at det hele ikke eksploderer. Og det er Rafael, der er kameramand. Og dufter meget godt og brændt. Der kommer røg ud. Ja, den virker ikke så godt. Den virker ikke så godt. Men den er varm. Den er meget varm. Han grænser lige på den. Han grænser lige på den. Jeg tænker mig Jeg ved, hvordan man får låget af. Jeg ved, hvordan man får låget af. Shit. Jeg vil altså sige, at den havde en vis effekt. Den havde en vis effekt. På et tidspunkt så faldt rødudviklingen. Men det der skete her til sidst, det var, at Kameraet opfanger ikke røg. Sjovt nok. jamen, der var skiftende røgniveauer. Altså hvis det bliver en korrekt afbrænding efter cyklonprincippet. Film lige mig. Hvis det er en korrekt afbrænding efter cyklonprincippet, så for det første så stiger temperaturen. Hvilket jeg tror, at godt kan være sikker på, at der er sket her. Faktisk burde vi lige undersøge lidt. Og for det andet så bliver røgen centrifugeret. Film ned i. Det er hvad der er tilbage. Ja, nu afbrød vi så eksperimentet, fordi at den hoppede lidt. Men prøv at se her. Alt det der aske der, det kunne have fæset ud, det er det ikke. Og asken lå inde i midten, hvilket også er et udtryk for, at der har været en vis cykloneffekt. Så alt i alt så vil jeg sige, at det var et interessant eksperiment nummer 1. Til eksperiment nummer 2, så skal vi bruge noget tætning og noget mere vægt. Mere vægt. Ja. Så kan jeg ikke bære det. Nej, vi skal bare have flere stykker, som går ud hele vejen rundt. Sådan at den ikke begynder at hoppe. Ja. Men det vi også kan observere, det er, at den her, den er da i hvert fald også blevet varm. Det er utroligt, der ikke skulle mere til. Ja, jeg synes, der var en ret kraftig effekt. Der er stadig ikke så meget varme hernede. Ved vi, hvordan Men prøv at se her. Se det der. Prøv at film det. Derovre.
Det her. Det ser rigtig fint ud. Fordi den er fuldstændig forkullet. Er den varm? Ikke længere. Må jeg lige tage den op? Jeg tror altså, det virkede. Jeg tror, vi har haft en effekt. Det synes jeg er meget interessant. Det er godt nok varm. Jeg vil lige at brænde mig for min fod. Fordi det stod oven på låget. Det her er et godt eksperiment. Nu må du godt afslutte filmen, skat.